Vi vil nu lave et lille forsøg med resonansfrekvenser for snorbølger. Vi starter med et helt rent bord, og så tager vi en funktionsgenerator. Et lille elektrisk stykke udstyr. Du sætter den i stik, så kan du tænde for den herovre. Bare tænd, man skal tænde op på sinus. Der er 2 output-kanaler her, og den sender et elektrisk signal, der varierer op og ned med en bestemt frekvens, man kan stille herovre. Starter med 400 Hz, vi kan bare sætte den ned. Her. Du kan på et hvilket som helst tidspunkt aflæse frekvensen, den arbejder med i det lille display der. Herovre skruer du op og ned for styrken af signalet. Lad os bare starte med at skrue det helt ned. Vi tager nu en vibrationsgenerator. En lille ting, der får den her pind her, der vibrerer i takt med det signal, man sender ind til det her. Pas lige på, der er en lidt stærk magnet i den her, så lad være med at stille den oven på din telefon. Vi tager 2 ledninger. Sætter vores signalgenerator her. Tager de 2 ledninger ind i dens kanaler. Tager vibrationsgeneratoren. Den har 2 kanaler her og her. Det er ligegyldigt, hvilken ledning der går ind i hvilken. De skal bare ind der og der. Sådan. Nu skal vi lige teste, om det virker. Vi har sat den her på sinus. Der har en frekvens på ca. 20 Hz. Og så skruer der op for strømmen derfor. Når det begynder den her at vibrere. Det betyder, at der er kontakt. Vi slukker bare for den igen. Så tager jeg en snor. Der er et lille hul i pinden her, og en skrue, der går op og ned. Vi stikker snoren ind igennem hullet. Sådan der. Og så skruer der her, sådan at den lukker sig og holder godt fast på snoren. Der er vigtigt, at den sidder godt fast. Sådan. Nu sidder vores snor fast på pinden her. Jeg lægger bare snoren frem og herover. Vi tager en skruetvinger, der kan sættes fast på siden af bordet. Og sætter fast lige her. Så tager jeg en trise på en pind, skruer ned i den her side af skruetvingeren, retter den ind mod bordet og spænder den godt fast. Sådan der. Tager den anden ende af snoren her og sørger for at binde en lille lykke. Sådan der. Et sted på snoren, der bare skal være lidt længere væk inde fra vibrationsgenerator og hen til trisen. Så man kan hive den igennem her og hive ned.
Vi tager et lodde. Et lollinterval er nu et, med en krog i. Sørg for at veje den, så du ved præcis, hvor meget den varer. Skriv vægten ned. Sæt den fast i løkken her. Og hiv snoren hen over trisen, og lad den bare hænge ned. Så snoren går hen over bordet fra den her til den her. Vi tager en lineal og måler afstanden fra det sted, hvor snoren rører ved trisen og hen til funktionsgeneratoren. 46 cm her. Skriv også det tal ned. Nu er tiden endelig kommet til at begynde at sætte den her i gang. Jeg tænder, skruer op for amplituden. Den er begyndt at svinge. Og jeg skruer bare ret lavt ned for frekvensen. Nu ventilen svinger langsomt. Snoren går bare op og ned sammen med den. Hvad sker der så, når der begynder at skrue frekvensen op lige så stille? Snoren vibrerer hurtigere og hurtigere. Og lige pludselig, vi hører måske lyde, begynder den at lave en stor bug på midten. Vi skruer bare hen og ser, hvor vi kan få den til at blive størst. Det er varmen. Vi kan også høre den her nu. Og skruer hen over den frekvens. Den mindre. Skruer de op på max. Det er resonansfrekvensen, vi har ramt. Den siger 22,5 Hz her. Jeg skriver det tal ned. Det er den første resonansfrekvens, hvor vi får en stående bølge på vores snor. Hvis jeg lyst skal lige prøve at stoppe den her og se, hvor den lever op, så snart vi kan slippe. En stor stående bølge. Midten af snoren står og vibrerer. Vi bliver bare ved med at holde en høj amplitude, og så skruer vi op mere i frekvens. Og på 30, nu er der igen kun små vibrationer, ingen store bølger. Vi fortsætter opad. Og nu begynder der at ske noget. Det er som der er en stående bølge, der vil dukke op her. Og en stående bølge, der vil dukke op her. Men midten af snoren bevæger sig slet ikke. Når der skruer yderligere op, vokser de to stående bølger. Og den er større og større. Vi kan høre den igen der. Og vi er her nu en stående bølge med to toppe. Hvis jeg rører den ene top, stopper den. Men hvis jeg rører midten, så kan det godt fortsætte. Midten bevæger sig slet ikke. Den står på 44 Hz, cirka nu. Vi skruer bare videre op.
bevæger den sig ikke mere. Men når vi kommer op på de 66 her cirka, laver den nu en top her, en top her og en top her, med 2 steder, hvor den så stille har knudepunkter. Lad os bare slå den igen nu. I kan eventuelt prøve på at blive ved med at skrue op for frekvensen, indtil der kommer 4 eller 5 bølger, der står her. Bare sørg for at skrive alle de frekvenser, hvor der er resonans nede. Skriv længden, der er snor nede. Og skriv massen af det lodde, jeg hængte snor nede. Når jeg har gjort det en gang, kan I prøve igen, hvor I enten ændrer på afstanden, længden af snoren, eller sætter flere lodder i. Skriv alle jeres resultater ned, og se om I kan regne ud, hvordan de frekvenser, som jeg læser her, der skaber stående bølger på vores snor, afhænger af længden på snoren og af massen, der hiver i snoren. Når vi er færdige, skal vi selvfølgelig huske at slukke for funktionsgeneratoren, åbne for hullet, tage snoren af, tage ledninger tilbage på plads, lodder tilbage på plads, og skruetvinger tilbage på plads. Det var, hvordan man genererede stående bølger på en strand. Alt det laboratoriet. Det kan I gøre det meget nemmere, hvis I finder enten en guitar eller et klaver.